Under filtreringen af vores 5 gram toastbrød og 50 ml demineraliseret vand blev der uheldigvis prikket hul i filteret, som medførte en smule smuldret brød ned i vores koniske kolbe. En anden fejlkilde kan være, at vi måske har dryppet for meget sølvnitrat i kolben, da man ikke præcis ved, hvornår farven var blivende orange. Det kan medføre, at man får et for højt saltindhold af det anvendte toastbrød. Ved hjælp af en titrering har vi fundet saltindholdet i toastbrødet, hvor vi fik sølvionerne fra sølvnitratet til at reagere med kloridionerne fra saltet. Ud fra det kan vi beregne saltindholdet i masseprocent og sammenligne det med deklarationen for at se, om vores saltprocent i det 5 gram toastbrød nogenlunde har samme værdi, som er opgivet på brødets emballage. Vi kan også konkludere, at vores anvendte toastbrød har et for højt saltindhold, da der er en afvigelse på 136,66%, som kan have noget at gøre med vores fejlkilde, da vi måske er kommet til at dryppe for meget sølvnitrat i vores brødopløsning.